Jeg skal åbne min juleklæder. I dag er det den 5. december. Jeg har også den herhen. Det er da så meget hyggeligt at gøre morgen. Jeg har i år en juleklæder for Rituals og en juleklæder for Matas. Og jeg har faktisk modtaget dem begge to i gave, så det vil jeg huske at sige. Men jeg er virkelig sindssygt glad for dem, så lad os starte med den her. Det her er sådan en Nourishing Shower Oil med Sweet Orange and Cedarwood. Og skal vi se, hvad der er her i. Her har vi en The Ordinary 10 Minute Exfoliating Facial. Jeg tror, det er den, der er sådan rigtig rød på ansigtet, hvis jeg ser den sådan på TikTok og sådan noget. Så den glæder jeg også til at prøve. Jeg har faktisk også den her, for jeg kan ikke holde jul uden at have en chokoladeklæder, så det hører altså med. Og den er lige her. Lækkert. Klokken er lige nu ved at være 20:09, og min søster og min mor er lige på trapperne, fordi vi skal nemlig spise mormor sammen her i min lejlighed i dag, og de har også vores nye lille hundevalp med. I dag er det tirsdag, og i lørdags der var vi i Jylland for at hente hundevalpen. Jeg fik filmet sådan en meget korte klip fra, da vi var nede og hente hunden i lørdags, så jeg tænkte bare, at det ville være lidt ærgerligt, hvis de klip gik sådan tabt og ikke kom ud, så jeg tænker bare, at jeg vil sætte dem ind her, så I kan se, hvordan det gik og vores første møde med hunden. I dag bliver en så spændende dag, for vi er nemlig på vej hen for at hente vores hundevalp. Som I måske ved, hvis I har hørt mig snakke om det i nogle af de tidligere vlog, så skal min familie og jeg have en hundevalp. Sådan, i bund og grund er det min mors hund, som sidder lige her. Men det bliver sådan lidt en delhund. Når den lige sådan er kommet på plads, og sådan, så skal jeg passe den sådan hver anden tredje uge og have den sådan i en uge af gangen. Og jeg har også selv allerede købt sådan en hundeskål, jeg skal også have hundekur hjemme hos mig og sådan noget, så det bliver sådan lidt vores allesammens hund. Vi skal have en golden doodle-valp. En mini golden doodle-valp. Vi er faktisk meget spændt på, sådan, hvor stor den bliver, fordi det ved vi ikke helt. Det bliver så hyggeligt, vi glæder så meget til at se valpen, altså jeg glæder mig så meget. Og vi skal lige sige, hvad den skal hedde. Vi tænker at kalde den Maja. Det er faktisk lidt specielt hundenavn. Alle jer siger det til at reagere sådan lidt sjovt, faktisk. Hvad er det? De er sådan lidt, Men de fleste synes, det er sødt. Jeg synes også, det er nuttet. Nu er vi her. Jeg håber, I er nødt at se de klip, hvor vi hentede lille Maja. Jeg har været hjemme hos mine forældre alle dage, siden vi har hentet hunden, fordi jeg seriøst, jeg elsker den hundevalp, og jeg får bare sådan FOMO, hvis de sender billeder af den ind i vores sådan, familiechat, og jeg ikke sådan, er sammen med den. Mine forældre skulle have rengøring i dag i deres hus, så derfor så sådan, passer det ikke rigtigt, at hunden skulle løbe rundt og blive forskrækket og støvs under og sådan noget. Så derfor har vi aftalt, at de skulle komme her hjem med morgenmad, og så skal vi bare hygge og spise morgenmad og være sammen med lille Vose. De er lige på trapperne, så det kan faktisk ringe på hvert sekund. Sæt, god! Åh, hvor er du god, Maja! Hej, her. Emilie har lige lært ham at sitte, og lidt at give på det, men den arbejder vi stadig på. Men du kan i hvert fald sitte nu, ikke? Jo, du kan så. Du er i legehumør, kan jeg mærke. Skal vi passe godt? Min søster og min mor, de gik for sådan måske 2-3 timer siden eller sådan noget, og så har jeg bare været alene med hunden. Den har sovet i rigtig, rigtig mange timer. Men jeg har fået lov til at beholde den herhjemme indtil i aften, fordi min kæreste kommer nemlig forbi i dag, og han vil bare gerne se hunden igen. Nej, nej. Her. God dreng, god dreng. Så jeg prøver at opdrage den, så den ikke bider i mig, men hellere bider i noget andet end bamse.
Ja, min kæreste tikkede op, om han ikke lige kunne være her til aften, så han også lige nåede at se ham. Ej, nu skal den til at bede min tøtsko. Det kommer ikke til at ske. Stop. Her. God hund. Men min kæreste kommer i hvert fald snart forbi, og så skal vi finde på noget mad, tænker jeg. Og lege lidt med hunden. Maja? Oh. Ui. Kom her, kom her. Du kan ikke slippe væk. For mit bad stadig, men nu kan jeg så ikke vente mere med at lægge makeup. Normalt ligger jeg nemlig makeup, når jeg har fået hår, fordi jeg kan simpelthen ikke holde ud. Jeg synes, jeg ligner sådan en lille våd rotte. Det går bare ikke koldt i hånd. Jeg skal faktisk virkelig have anskaffet mig en hårtørrer. Det kunne være, jeg skulle ønske mig, det er julegave, fordi det er sådan, jeg ikke rigtig magter at bruge penge på selv. Det er mega hyggeligt, at det er sådan snedet den her morgen. Nu tror jeg dog, det er blevet lidt regn. Det er lidt ærgerligt. Det var ret hyggeligt, at der var sådan en hvid start på julen. Mine planer for i dag lyder på, at jeg skal have ordnet noget arbejdsrelateret. Jeg skal have redigeret lidt på en video, og så skal jeg forberede lidt noget til i morgen. Jeg skal nemlig have sådan en content-møde-dag i morgen med min nye agency, så der skal jeg bare lige have forberedt lidt til. Det tænker jeg lige vil sætte mig til, efter jeg er blevet færdig her. Lige en hurtig anbefaling til andre, der døjer med sådan tør vinterhud. Det har jeg virkelig her for tiden. Eller sådan, min makeup ligger bare ikke pænt på min hud, fordi det var sådan, Men de fleste dage, der redder den her creme, seriøst. Kiehl's Ultra Facial Facial Cream. Den er også sådan ret tyk, så hvis I godt kan lide, at hud bliver sådan lidt fedtet, inden I lægger makeup, så kan jeg anbefale den her. Det kan jeg i hvert fald godt lide, for jeg føler bare, at min makeup sådan ligger pænere. Derudover så skal jeg have hentet en pakke i dag, som jeg har udskudt et par dage. Jeg ved ikke, jeg har bare ikke lige fået tommer sammen til at hente den. Og så var det faktisk meningen, at jeg skulle til sådan noget familiemiddag hjemme hos mine forældre i aften, hvor min sådan moster og kusine og sådan noget ville komme også. Men jeg ved ikke rigtigt, om det bliver sådan noget, fordi min lille søster er blevet syg, eller hun har det i hvert fald ikke så godt i dag, så hun er hjemme på skole og sådan noget. Så det er ikke sikkert, at det bliver sådan noget alligevel. Ej, nu begyndte det altså at sne rigtigt. Fuck, hvor hyggeligt. Men jeg tror lige, at jeg vil færdiggøre det her make-up-projekt, og så vil jeg sætte mig til at forordne det der på computeren. Jeg fik lige en pakke ind ad døren fra Noisy May. Som jeg faktisk ikke rigtig ved, hvad indeholder. Jeg ved bare, at de vil sende mig en anden pakke. Men jeg har ingen idé, hvad der er i. Så jeg tænkte lige, at vi må tjekke ud her. Og jeg har åbnet den forkerte vej. Hej Olivia, her har du en PR-pakke med nogle af vores nye vinterstyles. Vi håber, du bliver glad for pakken. Vi ønsker dig en glædelig december. Team Noisy May. Åh, hvor fint. Det er, når vi har en jakke her. Og en sort tank. Jeg har den faktisk i hvid, og jeg elsker den. Og endnu en jakke, hold da op. Ej, den er smuk. Og et par jeans. Jeg prøver lige at folde den her jakke ud. Er den sådan lang? Det er sådan en mellemlang grå frakke. Ej, hvor pænt. Gud, det er jeg så glad for. Jeg vil lige finde plads til de her nye sager i mit skab. Og så vil jeg gå i gang med mit computerarbejde. Jeg vil smutte ud af døren og få hentet min pakke nu.
Jeg købte de her sko på Zara. Det er sådan lidt en hit or miss, jeg ved ikke helt. Men jeg synes faktisk, de er virkelig cute, især sådan oppefra. Jeg købte dem, for jeg skal på en skitur her om sådan under 2 uger. Og så ville jeg oprindeligt faktisk godt have købt sådan nogle moonboots. Men jeg synes bare, jeg vil aldrig komme til at gå med dem ud over på den tur. Så synes jeg bare, det er sådan mange penge at bruge på en sko. Og de koster kun 300 kroner. Jeg tænker lige at prøve dem på og se, om de passer. Jeg tror også, de får børneafdelingen måske. At det er derfor, de er sådan lidt billige, men jeg er ikke sikker. De passer perfekt. Oh my god. Oh. Altså, de er måske også en lille smule grimme, men jeg synes faktisk, de er virkelig cute. Nu er jeg faktisk klar til min lille skitur. God aften alle sammen. Der er kommet lidt change of plans. Planen er, at jeg skal ud og spise med Sof her kl. 8 på noget, der hedder Palazzo Diner, som ligger sådan inde ved Axeltorv. Jeg tror, men jeg er ikke sikker på, om det er måske lidt sådan et lidt nyere restaurant i København. Så der skal vi ind og have lidt lækker mad og nogle drinks eller noget vin, og det var super hyggeligt. Så jeg har fjernet alt makeup, og nu er jeg i gang med at lave lidt skincare, så min makeup forhåbentlig kan blive rigtig pæn. Så planen er nu makeup, og så skal jeg finde outfit, som altid er det svære, og så skal jeg bare have en mega hyggelig aften. Det her, det er bare Red Bull forresten, i et lille fint glas. Jeg synes bare, man skal romanticize, hvor man kan, så that's what I'm doing. Jeg bruger lige nu sådan en her, til at have lidt lys af den, for det er så mørkt, fordi mit luftlys virker ikke. Så jeg skal bare have lidt lys in my face. Jeg synes lige krøllet derovre på 10 minutter, for jeg kunne ikke holde ud, at sådan, mit hår bare var glat. Og jeg er kommet i tøjet. Jeg har fået sådan en her mesh top på fra Gina Tricot, og faktisk også jeans fra Gina Tricot og hæle fra H&M. Klokken er ved at være 7:20, så jeg skal faktisk bare ud af døren og mødes med søde Sophie. Let's go! Tick, tick.